Nej. Kom nu. Nej. Jeg skal lige ordentligt. Siger. Yes. Hold om lige. Jeg tror ikke plads, mand. Jo, du skal bare rykke lidt tilbage. Det er lidt, Mikkel. Du kan ikke have den der, mand. Dipsy, hvis der sker noget. Hold lige der. Jeg sejler derovre. Nå. Jeg skal lige ordentligt fat her. Ja, det er godt nok. Tag mig i røven. Hvad så nu? Hvad så? Okay, jeg er klar. Mikkel, husk lige. Pas lige på. Jeg falder om. Nej. Mikkel Har du ham, Mikkel? Ellers så hold kongen på her. Sådan der. Ikke nu. Sådan er klar. Ja. Hold ham. Hold ham her. Sådan, kan ikke se. Nej, godt. Sådan. Er I klar? Ja. Jeg kan ikke mere. Nej! Jeg må se, hvor lang tid det tager. Jeg kan ikke mere. Jeg vil grine.